I faget fysik under emnet energi er der lavet forsøg om frit fald, og vi ønsker at påvise energibevarelse ud fra et forsøg, hvor der udføres frit fald af en muffinform. Før jeg begynder med at forklare forsøget, vil jeg lige kort nævne nogle af de energier, der er blevet brugt til forsøget. Den kinetiske energi er givet ved sin halv gange massen på den genstand, vi skal bruge til forsøget, gange hastigheden i anden. Og den potentielle energi er givet ved at sige masse gange højde gange tyngdeacceleration. Og den mekaniske energi finder vi blot ved at sætte den kinetiske energi sammen med den potentielle energi. Begrebet energibevarelse vil jeg først forklare ud fra den her energisætning, som lyder: den samlede energi i et fysisk system er konstant, medmindre systemet udveksler energi med omgivelserne. Ja, hvad vil det så sige? Det vil så sige, at energi ikke bare kan opstå eller forsvinde af sig selv. Den er konstant og er bevaret. Den kan dog gå fra en energiform til en anden, hvilket kaldes energiomdannelse. Det her kan vi relatere til vores hverdag, når vi f.eks. skal starte en bil op. Den indlagrede potentielle energi i bilen, som ligger i brændsel, altså den potentielle energi, som også kaldes beliggenhedsenergi, vil blive omdannet til kinetisk energi, også kaldet bevægelsesenergi. Og den kinetiske energi gør, at bilen kan starte op og er i bevægelse, og det er den, der får den til at køre. Dog skal det også bare lige siges, at den kinetiske energi kan opnå en max energi, og den max energi er den energi, som den potentielle energi havde til at starte med, før bilen begyndte med at køre, eller starte op. Så er der også noget, der hedder et isoleret system, og det er et system, som udveksler energi til omgivelserne. Og hvis et system skal være lukket, må der f.eks. ikke ske fordampning af stof, som derfor kan spredes ud i omgivelserne. Og et eksempel på et lukket system, det er en dåse sodavand, fordi den har et låg over sig, og det gør, at den ikke kan udveksle energi med omgivelserne. Og det er altså sådan her, vores skitse for opstillingen af forsøget, der ser ud. Vi har et skab her, og fra toppen af det skab er der placeret en ultralydssensor, som skal scanne de bevægelser, som vores muffinform udfører. Lige det her punkt er muffinformen ikke i bevægelse, fordi det er der, hvor vi holder den i hånden. Det er i det her punkt, vi har den lige før vi skal til at slippe den. Og i det her punkt, så er den kinetiske energi så lav som muligt, fordi den ikke bevæger sig endnu. Og den potentielle energi er så høj som muligt, altså den er maksimal. Ja. Men når vi så begynder med at give slip på den her muffinform, vil den kinetiske energi stige efterhånden, som den falder, og den potentielle energi vil aftage. Lige det punkt før muffinformen skal ramme jorden, så er den kinetiske energi maksimum, altså så høj som muligt, og den potentielle energi, den er så lav som muligt. Men den totale energi, den er bevaret under hele forsøget. Det kan vi se ud fra vores formel her med den mekaniske energi. Det vil så sige, at den mekaniske energi, den er lige så den har samme værdi her, som den har her. Ja, den er konstant og bevaret. Og det her er så hvordan vi har opstillet det. Et billede fra vores forsøg. Vi har vores ultralydssensor her, som er forbundet til en computer, hvor vi bruger Logger Pro, et program, som optager data fra det her forsøg. Muffinformen, den er så placeret lige under ultralydssensoren. Og den højde, som muffinformen har under ultralydssensoren, er 196 cm, og massen på muffinformen, den er 0,0005 kg. Og det er altså sådan her, vi forventer, at alle graferne skal se ud, når vi har plottet dem ind i samme skema. Som sagt vil den kinetiske energi stige, fordi der forventes, at hastigheden vil stige efterhånden, som den her muffinform den falder. Og den potentielle energi, den vil falde, fordi højden, som vi skal beregne
til at få den potentielle energi, der vil aftage med tiden. Og den mekaniske energi er jo vandret, fordi den er konstant. Og det er altså de her målinger, vi har fået, og det lyserøde område her i grafen er det, vi har brugt til vores forsøg, fordi det er i det, muffinformen falder. Position her, den bruger vi til at beregne den potentielle energi. Det er højden på muffinformen. Og velocity, den bruges til at beregne den kinetiske energi, fordi det er hastigheden på den. Og det er altså den graf, vi har fået fra den kinetiske energi. Den ser godt nok ikke lige ud til at være stigende. Den er meget anderledes, end hvad vi havde forventet, fordi vi havde ikke taget luftmodstand i betragtning. Og luftmodstand betyder en hel del i det her forsøg med muffinformen, fordi den påvirker hastigheden utrolig meget, eftersom muffinformen har sådan en lille masse, som den nu har, på 0,0005 kilo. Og derfor svinger den så meget, fordi muffinformen den svinger lidt i luften, kan man sige. Her i starten skal det også lige nævnes, at muffinformen i det her punkt, den kom lidt ud af sin zone, eller i det område, som ultralydssensoren skannede dens bevægelser. Men så kom den lidt tilbage i området igen, hvorefter den buer lidt. Og det skal også lige nævnes, at hastigheden her, det er ikke 222 og 111 og 2 og lige tal hele vejen. Men Excel har afrundet de decimaltal, vi havde. Så det ser sådan her ud. For at beregne den potentielle energi, skal vi lave en lille ændring i formlen for at finde den potentielle energi, hvor vi udskifter H med S. Og det skyldes, at vi skal bruge den højde, som, eller den strækning, som der mangler for muffinformen at nå ned til jorden. Og den finder vi ved at sige den totale højde, som er på 196 cm. Position, som vi har fået ud fra Logger Pro, den skal trækkes fra den totale højde, hvorefter vi får den her del. Og så selvfølgelig skal vi også bruge massen til at beregne potentiel energi. Og det her graf for den potentielle energi, og den er som den skal. Den er også som vi forventede, fordi strækningen den falder med tiden. Og den mekaniske energi, den er heller ikke vandret. Den har vi beregnet ved at sige kinetisk energi plus potentiel energi. Og den er ikke vandret, fordi den er blevet påvirket af den kinetiske energi her. De har næsten samme form. Eftersom den potentielle energi er næsten lige her i sin graf, og hvor vi har så plusset den kinetiske energi med den potentielle, så er al den energi, som den kinetiske energi har her, den er sat over den potentielle energi, som vi har fået. Så vores graf for den mekaniske energi, den er sådan her. Den er ikke vandret, og den kinetiske energi er heller ikke stigende, men vi kan alligevel se, at vores energi den er bevaret, fordi det her er den totale energi, vi havde, og den potentielle energi, den er blevet omdannet til kinetisk energi med tiden. Så vi har påvist energibevarelse bare ikke på den måde, vi ønskede det. Og nogle af de fejlkilder, vi kan tage i betragtning, det er for eksempel det, som jeg nævnte tidligere med, at muffinformen den kan komme ud af det område, som ultralydssensoren, altså der hvor ultralydssensoren scanner dens bevægelser. Og så kan grafen for den mekaniske energi, den er ikke komplet vandret, fordi den er blevet påvirket af den kinetiske energi, som er påvirket af luftmodstanden. Og så kan der selvfølgelig også ske nogle regnefejl når vi skulle bruge Excel til at lave de her grafer, eller der kunne have været noget med Logger Pro, eller når vi bare skulle opstille forsøget. Så ud fra det her forsøg kan vi konkludere, at igen så er energibevarelse blevet påvist, men vi fik bare nogle anderledes grafer, end hvad vi ønskede. Men og vi burde nok have taget luftmodstand i betragtning, eftersom det
Det var den afgørende faktor, der ændrede på vores hypoteseepisode. Efter så blev den ændret på den kinetiske energi, og hvor den samlede energi, altså mekanisk energi, den også blev ændret. Ja.